Og oh, vi må videre. Raketdemonstrationen starter om lidt. Vil du med dig ind, Peter? Eller vil du hellere blive her og passe på uret? Jamen, hvis det er i orden med professor Wiesmann, så er det i orden med mig. Hvis du vil se de små figurer spille igen, så flyt minutviseren en omgang rundt til 12. Mor der godt. Hvor lang tid tager det at bygge sådan et ur? Åh, omkring 3 år. Åh, det minder mig om... Jeg kommer lige om lidt. Peter, vær nu en god lille abe. Ja, nemlig. Peter ville så gerne se de små figurer igen. Peter synes, at Kompas skulle se professor Wiesmanns ur i aktion. Han kunne ikke reparere minutviseren, og det var den, der fik de små figurer til at spille. Han vidste, at de var derinde et sted. Når man skiller noget ad, så er det en god idé at holde øje med, hvad der sidder hvor. Hvor kunne Peter få at vide, hvordan et urs dele skulle sættes sammen? Biblioteket! Han håbede, at han ved at studere det store ur, kunne finde ud af nøjagtigt, hvordan han skulle samle det lille ur. Sted. Vent, du. Hvad skal vi gøre ved det? Vi er brandkorpset. Det finder vi ud af. Her Tandberg er det store ur gået i stå. Og det store biblioteksur, som hele byen regner med. Ja. Åh, det ur aldrig gået i stå før. Vi må handle hurtigt. Hvad laver en lille abbe som dig inde i et stort ur som det her? Nå, du vil gerne have, jeg hjælper dig. Okay, den skal sidde der. Kan du se det? Oh, hvilket smukt ur. Har du lavet?